Hej, velkommen. Jeg havde lovet jer, at jeg ville spille mod. Så jeg og den der video lidt bagefter. Jeg vil starte med at sige, at vi sætter bots, og det kan være, at det her bliver 2 episoder. Nej, det skal ikke være det. Det skal være enemy bots. Så med 1 regulær. 1! Så det var meget... Nej. Og vi spiller kun 2 minutter mod hver, tror jeg. Det kan man også. Der er en masse. Og så kan det være, at vi forhøjer tiden lidt. Og det er stadig den dårlige del. Nu er den her klar, så vi skal bruge. Det kan fandme godt slå. Harry Potter, med. Shut up, clock in and load up. Jeg tror bare godt, han kan blive svært at finde. Og jeg må som sagt kun no-skud. Og så skal jeg også lige se, hvor mange gange jeg får score-streaken i træk. Ikke engang, så jeg kan få den 1 gang. 2 kills. Skal vi spille efter, at han ikke må få noget kill? Det synes jeg også. Og han er også sniper, mand. He's gone. Objective almost complete. Don't quit now. Sagde jeg lige før, at jeg ikke måtte bruge min score-streak, eller at jeg måtte bruge den? RCXD ready for launch. Friendly RCXD inbound. Nu kan det så være, at han får en kill på mig. Jeg synes bare, jeg skal passe på mig selv derovre. Check your timeline. Yay, og så vinder jeg. Jeg tror, jeg får final kill med den. Det var sejt. Det vil jeg. Jeg tror godt, jeg kunne have fået den herfra. 6-0. Brought the pain. Time to get paid. Ja, jeg fik final kill med ham. Og så er Jens fod. Jeg har ikke særlig højt penge. Nå, det er også lige meget. Det er nok fordi jeg sidder og uploader på det. Og lad os se her. Så lad høre, jeg er i gang med at uploade en episode. Hold da kæft, det tager lang tid. Nej, for helvede. Team deathmatch. Det er over på en eller anden måde, altså. Time to earn your worth. Der var en lille lort, der fyrede en bombe efter mig. Var der det? Der er en eller anden, der fyrede efter mig. Ja, der var en der, der så mig. Hej. Nå, de er alligevel kloge nok til at få lidt på hinanden. Og så var han der. Prøv lige at knife mig. Fortsæt. Boish.
Down. Damn. Nu er jeg snart skovsyg. Wow. RCXD ready for deployment. Så, nu har jeg allerede lige så mange kills, som jeg fik i alt det sidste der. Another shooter. Dropped him. That's confirmed. Jeg går efter, de ikke får nogen kills. Igen. RCXD ready for deployment. Igen. Anden gang jeg fik den. Check your timeline. Check my time. Det skulle da lige mig. Jeg har jo vundet. Ej, jeg vil gerne lige have 10 kills. Der. Yes. Hvad fanden? Nej. Nej. Det er ikke blive snipet nu. Dropped him. Fuck. Combatant. Der står en sniper. Ej. Never a doubt. Good job. Du har ikke været nede. Okay, det var godt nok et skævt kill. Threat down. Men jeg fik også et chok. Ja. For helvede. Ej. Team deathmatch. Let's go, ladies. We're on the clock. Time to go to work. Jeg tør næsten ikke gå efter, at de ikke må få et kill. Going forward. Fordi jeg ved... Hvad hed han? Fuck, en syg gun. Skal vi ikke have en tur med en pistol? Threat down. For helvede. Det går godt nok dårligt. Ja, så 2-2 du. Men jeg har så også alene mod 3, så deres point bliver jo taget sammen mod hende. Oh god dammit. Down. Objective almost complete. Don't quit now. Another shooter. Dropped him. RCXD ready for launch. Não fica da gente com o seu. Down. Down. Check your time. Topping off. Så er fandme fanget det. Hvad for helvede? Nej. Nej, jeg må ikke blive fejret. No. Det er for pinligt. Det må ikke ske. Det må ikke ske. Nej! Og så bliver jeg knifet som final kill. Never a doubt. Good job. Det er alligevel meget det. Hvorfor skulle jeg lige skyde der? Det bliver sværere og sværere, når man ikke må no-scope. Eller når man skal no-scope. Time to earn your worth.
til. On your feet! Nej! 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 Hvorfor bliver jeg hele tiden knifet de der klamme bots? Altså, det er regulært bots. Got a kill! Ja, det så jeg godt. Det er sådan lidt et surrealistisk spil. Ja, brænder rundt i en bane og bliver rost for at slå dem ihjel. Ja, du slår dem ihjel. Yes! Agtigt. Det er Hell det. shooter! Kill confirmed. Det vil jo aldrig ske i virkeligheden. Mission almost complete. Don't quit now. De tror, de er så smarte, men de render hele tiden rundt med knife. Og sådan noget. Og et godt trick til jer alle sammen, hvis I nogensinde ser sådan en her, ikke? Og så løber hen til den, så bare læg jer ned. Det dør ikke. Shut up! Ej, kom lidt så sigt der. He's Nej. out! Nej. Det er noget. Altså, det må jeg så leve med. Talk about to expire. Det må I meget undskylde. Kill confirmed. Ej! Hvor nyderen. Jeg vil sådan set gerne have det der kæde før var fanget til. Patrol! Ej! Han fik mig sgu! Det var han fandme Never heldig. a doubt. Good job. Det er kill. Det var sjovt. Men det var sjovt, at han nåede at rejse sig, før han sådan døde. Shooter down! Jeg tror måske, vi lige kan nå en mere. Hvad er det, jeg laver? Jeg skal jo herind. Der kom min lille bror lige. Team deathmatch. Gosh. And remember, Okay, stop. Jeg tror lige, hvis vi... Og hvis vi er heldige, så kan vi lige nå at spille den her færdig. Let's go! Nej. Jamen, jeg fik ham ikke sådan til at Down. skød bare. Det er han ikke. Så jeg er lige så god med no-scope mod de her bots, som jeg er uden no-scope, jeg er næsten til at sige. Eller sådan med sigte. Got him! we're winning this fight. Ah. Ja, hvordan? Down. Shot out. Ej. Check your timeline. Okay, så. Jeg var plukket ned af sniper, så jeg ved ikke. Ej, jeg kan bare ikke der, hva'? Sådan. Au, for helvede, der er en bag mig. Okay, rolig.